Hærchefen forlangte, at hær og flåde skulle sættes på krigsfod ved at mobilisere til fuld styrke og ved at forlægge enheder til deres beredskabsområde. Kravet blev afvist af regeringen, det dog gik med til, at det blev indført alarmberedskab. Tropperne skulle til gengæld holdes inde på kasernerne, indtil tyskerne gik til angreb. Der måtte ikke foretages gravarbejder eller anlægges spærringer. Ved middagstid den 8. april blev der indført alarmberedskab. Kompagnierne blev overalt kaldt hjem fra dagens øvelser her i Sønderborg. Der blev udleveret ammunition, forbindingspakker og forplejning og gjort klar til kamp. Man havde ventet et tysk angreb kl. 16, i det en tysk underofficer var kommet til at røbe, at man skulle over grænsen om 4 uger. Da et batteri skulle lades op på et værksted, det kunne dog også være 4 morgen. Da det ventede eftermiddagsangreb udeblev, og tyskerne begyndte at rykke i kvarter for natten, blev også de danske styrker sendt til ro. Hjelme og tornystre skulle aftages, resten skulle de beholde på. Vagterne blev forstærket for natten, og enkelte motorordnanser sendt frem mod grænsen ved Kruså og Tønder. Gendarmerne havde mistet deres rygstød, og fik derfor ordre på kun at slå alarm, når tyskerne gik over grænsen, men ikke indlagde sig i kamp. Det vagtfrie mandskab blev samlet ved afsnitskontorerne og skulle sidenhen samles og udrustes på kasernen i Haderslev. Ved grænsen var der ro først på natten, men ved 2-tiden lød der en voldsom motoralarm fra en kolonne, der kørte i vestlig retning. Militæret blev holdt underrettet. Ved 4-tiden blev 3 gendarmer skudt ned af civilklædte agenter, der var gået over grænsen for at hindre viadukten ved Padborg i at blive sprængt. Gendarmerne var på vej til deres samlested. Kvarter over 4 gik de tyske styrker i aktion. Ved grænsen gik små stødtropper i forvejen for at overmande gendarmerne og bryde grænsebommene op. Efter dem fulgte motoriserede fortropper med panservogne, motorcykler og mandskabsvogne. Efter dem kom tætte kolonner. Gendarmerne fik slået alarm over telefonen flere steder, og ved Tønder nåede en motorordnans tilbage fra grænsen. Samtidig med angrebet på landjorden gik store flyformationer på vingerne fra pladser lige syd for grænsen. Angrebet i Sønderjylland blev støttet af et halvt 100 jagerfly og nogle bombemaskiner og opklaringsmaskiner. De sønderjyske forlægninger blev straks alarmeret, og det tog kun få øjeblikke at gribe tornyster, hjelm og gevær og komme ud af døren. Få minutter efter stod kompagnierne klar til at rykke ud. Her i Søgaardlejren og 2 småbyer lå der i alt 3 cyklistkompagnier fra det nuværende Fynske Livregiment og et motorcyklistkompagni med 4 maskinkanoner. Søgaardstyrken skulle danne en fremskudt sikringslinje ved at besætte en række indfaldsveje og vejkryds for at sænke en fjendtlig fremrykning. Der var afsat et par cyklistgrupper og en maskinkanon eller 2 til hver postering. Styrkerne skulle nå deres stillinger i kapløb med en motoriseret fjende. I en afværgedeling fra fodfolkspionererne i Søgaard skulle køre den tyske hovedstyrke fra Kruså i møde og gå i stilling ved gården Lundtoftebjerg. En cyklistdeling skulle følge efter. En maskinkanon blev placeret på hver side af hovedvejen, og et trefodsgevær blev anbragt ud til venstre. Det var et let maskingevær i stativ. Lige efter ankomsten så de en stor formation af fjendtlige fly på vej mod nord. Kort efter rykkede en motoriseret militærkolonne mod panservogne, motorcykler og mandskabsvogne imod dem ude på hovedvejen. Der blev først afgivet varselsskud. Da kolonnen fortsatte, blev den taget under direkte beskydning, og flere køretøjer blev ramt. En panservogn kom i brand. Tyskerne sprang af deres køretøjer og besvarede ilden. Der dukker nu også kampvogne op. Maskinkanonerne beskyder dem, men ilden er virkningsløs, fordi de ikke kan gennembryde deres panser. Stillingen kan ikke holdes længere. Til gengæld har den lille styrke også løst sin opgave at tvinge fjenden til en kort standsning. Delingen får besked på at frigøre sig og trække sig tilbage. I ly af røgen fra en brændende bygning og af tyskernes eget røgslør
lykkedes det først at få den ene kanon tilbage og kort efter den anden. Udover en mand, der blev såret i armen, undgik man et hvert tab. Nogle få kilometer bagud mødte de den cyklistdeling, der var på vej frem. Delingen blev lagt i stilling med en gruppe oven på jernbaneviadukten og 2 ude til venstre. Forfølgerne blev taget under beskydning, men deres kampvogne lod sig ikke standse. Den ene gruppe søgte tilflugt under selve viadukten. Her lå den en halv time, før den blev optaget og taget til fange. I Bjergskov, mellem Søgård og Åbenrå, var bataljonsreserven gået i stilling med nogle cyklistgrupper og 2 maskinkanoner. På grund af den hurtige tyske fremrykning opgav man at samle tropperne fra Sønderborg og Haderslev syd for Åbenrå. Hele Søgårdstyrken fik derfor ordre på at trække sig tilbage. To maskinkanoner skulle sikre tilbagetrækningen fra stillingerne inde i skoven. Da resten af delingen blev kørt ud på hovedvejen fra en lille sidevej, blev den taget under voldsom beskydning af tyske panserkøretøjer, der var brudt igennem en vejspærring. Motorcyklisterne måtte søge tilflugt i vejsiden. Flere blev såret. En kanonbesætning sprang tværs over vejen for at trække en sort kammerat fri af den brændende maskine. Den anden kanon blev sat ud af spil ved, at en kampvogn kørte ind over den. På dette tidspunkt begyndte tyske jagermaskiner at gå til angreb. Fjenden omringede nu skoven og tog halvdelen af styrken til fange. Resten slap væk på cykler og motorcykler. Undervejs blev de angrebet af jagerfly og led nye tab. Ved Fjordvejen i sydkanten af Åbenrå var afværgeafdelingen fra Lundtofte Bjerg ved at gå i stilling for anden gang denne dag. De 2 maskinkanoner tog opstilling i vejstjernen. Resten af delingen samlede sig i en tilstødende gade, klar til at fortsætte tilbagetrækningen. Denne gang kom forfølgerne med de usårlige kampvogne forrest. Maskinkanonerne åbnede ild og fik ramt på nogle andre af køretøjerne længere tilbage i kolonnen. De fjendtlige kampvogne svarede igen med en havl af bly. Stillingen måtte opgives. For anden gang denne dag slap afværgedelingen uskadt bort. Klokken var i mellemtiden blevet 6,